Lad os prøve at se lidt nærmere på L'Hôpitals regel og hvad det egentlig er for en størrelse. Nogle gange kan vi løbe ind i en grænseværdi, som for eksempel den her, hvor vi skal se på x, der går mod 1 af udtrykket x i anden minus 1 delt med x minus 1. Og hvis vi så nu umiddelbart prøver at sætte, skal vi sætte 1 ind her som grænsen. Hvis jeg prøver at sætte grænsen ind her, så får jeg 1 i anden minus 1 delt med 1 minus 1. Altså vi har 0 delt med 0. Og det kan vi ikke rigtig håndtere. Så det er nok bedre at tegne sådan der. Så vi skal finde på noget andet at gøre for at finde en løsning på det her. Og det kunne man for eksempel gøre ved at se, om man kan faktorisere tælleren. Så altså skrive det på en anden måde. Så vi har stadigvæk, at grænsen går mod 1, og så x i anden minus 1, det kan også skrives som x plus 1 ganget med x minus 1. Og så det hele delt med x minus 1. Og når vi har indsat x lige med 1 og set, at det øverste giver 0, det betyder også, at den her del, det her i hvert fald er en faktor af det, så kræver det stadigvæk lidt at gennemskue, jamen hvad den her del så kommer til at være. Der kan man lave polynomisk division på at finde ud af det, men fordi at den tælleren bliver 0, når vi sætter 1 ind, så ved vi, at det her skal være en faktor. Og så kan vi nemlig få den her faktor til at gå ud. Så x minus 1 har jeg både for oven og for neden på bryggen, så det går ud. Og det der så er tilbage, det er så hvor grænsen går med 1, men det er så bare x plus 1. Og i det her udtryk kan vi sagtens sætte grænsen ind. Så her får vi, at resultatet bliver 2. Det der er udfordringen ved at gøre det på den her måde, det er, at man skal være i stand til at faktorisere det her polynomie, der står heroppe. Og så ser man kan finde nogle rødder af det. Og nogle gange kan det være lidt mere bøvlet at gøre på den måde. Så der er heldigvis også en anden måde, vi kan gøre det på, og det er L'Hôpitals regel, som vi skal prøve at se lidt nærmere på. Til dels er den lettere i det her tilfælde at anvende, og så virker den faktisk, eller så er den også i stand til at løse nogle grænseværdier, som vi ellers ikke ville være i stand til at håndtere. For eksempel hvis vi ser på, at x går mod 0 af det her udtryk, til sinus til x delt med x, så er spørgsmålet, hvad bliver det her? Og hvis vi bare sætter grænserne ind, jamen så sinus til 0, det giver 0. Så vi ender ud med det her med at have 0 delt med 0. Og det er et problem. Og så er der igen spørgsmålet, jamen kan vi erstatte det her med noget andet, som opfører sig på samme måde omkring grænsen, som udtrykket her gør oprindeligt, og der kan vi bruge det, der hedder talerudviklinger. Talerudvikling. Og det er egentlig et spørgsmål om at se, jamen, hvordan kan man, ja, det er en generalisering af det, vi så på tidligere semester med lineariseringer. Så det, man kan sige, det er, at sinus til x, det kan man også skrive som x minus x i tredje delt med 3 fakultet plus x i femte delt med 5 fakultet minus x i syvende delt med 7 fakultet. Og vi kan fortsætte på den her måde. Sådan der. Godt. Og begge sider af det her udtryk, altså både sinus til x og den her talerudvikling, de vil opføre sig på samme måde. Altså de to forskellige måder at skrive præcis den samme funktion på. Så nu kan vi erstatte sinus til x med alt det, der står herover. Så lad os prøve at se, hvor det egentlig føres hen af. Så har vi grænseværdien, hvor x går mod 0. Og så i stedet for sinus til x, så skriver jeg så nogle af de her led med x minus x tredje delt med 3 fakultet plus x i femte delt med 5 fakultet. Så skriver jeg plus, og så et par prikker.
fordi jeg behøver ikke gå så langt videre med det her. Og tælleren, eller nævneren, det er stadigvæk det samme, det er stadigvæk x. Og så hvis vi sætter x lige 0 ind her, så får jeg både 0 for oven og for neden. Det var også det, vi gjorde før. Men det vi har mulighed for, det er at forkorte med x både for oven og for neden. Fordi alle led, der står for oven, der er x gange på. Alle led, der står for neden, der er x også gange på. Eller det er kun et, eller x, der står hernede. Så vi kan forkorte bryggen med x. Og så det, der står tilbage, det kan vi forhåbentlig finde ud af, hvad bliver grænsen af her. Så der har vi x delt med x, det giver et tal. Minus x i tredje delt med 3 fakultet delt med x. Det giver noget med x i anden delt med 3 fakultet plus, og så har vi x i fjerde delt med 5 fakultet. Og vi har stadigvæk nogle ting, der bliver lagt til her. Og så det hele skal deles med 1. Så langt, så godt. Og nu er vi nemlig i stand til at sætte x lige 0 ind i hele udtrykket her. Og sætter vi x lige 0 ind, jamen så får vi 1 delt med 1. Altså at vi umiddelbart kan se, at den her grænse må være 1. Og så har vi løst den grænse, vi havde fat i heroppe. Så hvis man kan finde taleudviklingerne, så kan man gøre det på den her måde. Og L'Hopitals regel, det er egentlig stort set det samme, man kommer til at gøre her. Men lad os lige prøve at bare gøre det en anelse mere formelt. Fordi L'Hopitals regel, den siger, at hvis man har en grænseværdi, hvor x går mod en eller anden værdi a, af en funktion f af x, delt med en anden funktion g af x, så har vi lige nogle ekstra ting, der skal være på plads, nemlig at grænsen af f af x for x gående mod a, den skal være 0, og tilsvarende skal grænsen for g af x, også hvor x går mod a, den skal også være 0. Så det er nogle krav, vi har for at kunne benytte L'Hopitals regel, som det er her. Og ideen med det her at gøre, det er at sige, jamen fint nok, i stedet for funktionen f af x, så erstatter vi den med en taleudvikling, en førsteordens taleudvikling, og ser, jamen, hvordan kommer det til at opføre sig. Og det vil sige, at vi skal bruge en linearisering. Vi har stadigvæk grænsen herop, x går mod a, og så lineariserer vi omkring punktet a. Så vi vil sige, at funktionsværdien i punktet a plus den afledte af funktionen, også i punktet a, gange med, hvor langt vi er kommet væk fra a, altså x minus a. Så langt, så godt, og vi gør præcis det samme med den anden funktion g, bare hernede i nævneren. Sådan her. Og nu skal jeg bruge de her to stumper information, vi fik givet, med at f af x går mod 0, når x går mod a. Det vil sige, at det første led, vi har fat i herover, det går mod 0 for f af a, fordi det er det samme som værdien heroppe. Tilsvarende g af a, det går også mod 0, så de to led falder ud. Og det vi så har tilbage, det er f mærke af a gange med, hvor langt vi gik væk fra a, delt med g mærke af a gange med, hvor langt vi gik væk fra a. Så de her to led går vi også ud med, fordi vi har fjernet den anden del først. Så det vi egentlig står tilbage med, det er den grænseværdi, vi havde her til at starte med, altså at f delt med f af x delt med g af x, når x går mod a, det har samme værdi som f mærke af a delt med g mærke af a. Og nogle gange er det så nødvendigt egentlig at bruge L'Hopitals regel en gang til, hvis man skal differentiere igen. Det svarer lidt til, at man havde taget det næste led i taleudviklingen med her. Så var der endnu flere ting, der var gået ud. Så var man endte med at se på de dobbeltafledte over hinanden. Så det er egentlig L'Hopitals regel. Der findes en udvidelse, som man ikke lige kan vise ved på den her måde, som siger, at man også kan bruge reglen, hvis både f af x og g af x går mod uendelig i den grænse, man undersøger. Og det virker også, hvis den grænse, man går mod, det er uendelig, altså ikke bare en fast værdi, som a har været her. Så lad os prøve at se, hvordan det her udtryk kunne hjælpe os med at løse de to grænseværdier, vi havde fat i til at starte med. Så hvis vi lige tager den første herover, så havde vi
grænseværdien af x gående mod 1 af x i anden minus 1 delt med x minus 1. Og vi havde tjekket, at både tæller og nævner går mod 0, så derfor må vi differentiere. Så vi kan også skrive, grænsen er stadigvæk det samme, og så skal vi tage den afledte for tælleren og dele med den afledte for nævneren. Og så er det ellers bare et spørgsmål om at bestemme de her to afledte og så indsætte resultatet her. Det skal lige siges, det jeg lavede før, det er ikke et decideret bevis, men sådan en sandsynliggørelse af, at det giver mening, den regel, vi kommer omkring her. Nå, efter vi har differentieret, x i anden bliver til 2x, minus 1 forsvinder, x bliver til 1, så nu er vi nede på et udtryk, der hedder 2 gange x delt med 1, hvor vi skal sætte værdien 1 ind, og det giver værdien 2. Så det giver jo god mening i den her sammenhæng. Og den anden grænse, vi skulle se på, det var, hvor x gik mod 0 af sinus til x delt med x. Og også her så vi, at det både var tæller og nævner, der gik mod 0. Og derfor må vi bruge reglen. Og det gør så, at vi kan omskrive med, at vi skal tage den afledte både for oven. Og så her til sinus til x delt med udtrykket hernede i nævneren, der bare var x. Og finder vi de to afledte her, jamen så sinus, den afledte af den, det bliver til cosinus til x, og den afledte af nævneren det 1, og vi skal stadigvæk lige have grænsen her, hvor x går mod 0. Og udtrykket her, jamen der kan jeg direkte sætte x ind, cosinus til 0, det er 1, så har jeg 1 delt med 1, altså får jeg en værdi på 1, og det skulle meget gerne også stemme med og den grænseværdi, vi havde bestemt ved hjælp af de her taludviklinger. Det har vi også herovre. Så nu har jeg til dels nu har jeg vist nogle eksempler på nogle grænser, man kan løse uden L'Hopitals regel. Så har jeg sandsynliggjort, hvordan L'Hopitals regel, at den rent faktisk fungerer. Og så har jeg vist, hvordan man kan bruge den to gange på de samme eksempler, vi havde fat i før. Og er man god til at differentiere, så synes jeg bestemt, at L'Hopitals regel er lettere at arbejde med, end at finde en taylorudvikling og faktorisere polynomier og hvad vi ellers kan give os i kast med for at bestemme værdien af et integrale.